I would like to welcome you to this evening. Ja, det er stort det her. Altså det vi ser, det er alle toppolitikere fra Danmark, Sverige og Tyskland kommer i dag her. Både fra Berlin og fra Slesvig-Holsten og fra Stockholm-skolen. Og vi har adskillige danske minister til stede. Det tyder på en meget, meget stor opbakning til vores projekt, og det er vi jo glade for. It's a big honor for me as Minister of Transportation that Denmark is hosting this event. Das zweitgrößte sozusagen lokale Arbeitsmarkt von Schweden. Das kennen wir heute. Das ist aber ganz schlimm. Und das haben Und alle diese Brücken haben immer massive Effekte des Zusammenwachsens gehabt. We have done it 2 times before in Denmark with exactly the same setup. And we have no reason to believe that the setup we've used now twice with big success, that it should not work the 3rd time here. Also müssen nicht. Ja, für Sonne ist prima. I er alle virksomheder med høje kompetenceniveauer, og jeg er overbevist om, at I i dag vil få en forhåbentlig brugbar viden om krav, kriterier og forventninger. So we have to find smart solutions in order to realize these 2 elements, economy and ecology, at the same time. Hvis vi vil have vækst og udvikling og arbejdspladser i Nordeuropa, i det her Østersøområde, så skal vi investere i uddannelse, men vi skal også investere i konkret infrastruktur. Det er fuldstændig afgørende. Hallo. Danke. Wir haben leckere Marmeladen, die kriegen Sie da vorne, sollten Sie gleich kaufen. Schmecken großartig und es gibt sensationelles Fischbrötchen dort vorne. Also zulangen, uns besuchen kommen. Wir freuen uns immer, dass wir Sie besuchen kommen. Ganz toll. Also ein Fischbrötchen ist ja hier in Dänemark nicht so bekannt. Nee. Danke. Und deswegen haben die... Ja, Danmark herovre. Vi skulle næsten have en værreplads. Tunnelen vil betyde, at vi rykker tættere sammen, Danmark og Tyskland. Den vil også betyde, at regionen rykker tættere sammen. Und wir wachsen aufeinander zu, ohne dass wir verschmelzen. Wir werden partnerschaftlich, freundschaftlich zusammenarbeiten und miteinander diese Region erfolgreich machen.